Hej, i den her video vil jeg vise, hvordan man laver en cremet kaffekage. Start med at smelte smør. Når det er smeltet, så kommer du kakaopulver i. Og rør det rundt indtil, at alt kakaoen er blevet fugtet af smørt, så vi ikke har de der tørre klumper. Herefter så tager du æg op i sukker, for pisket til en luftig æggesnaps, der er helt hvid. Herefter tager du kaffebønner op i en morter og får dem knust. Der må ikke være alt for store stykker tilbage, da de stadigvæk vil være hårde, når kagen er bagt. Så kommer du det over i æggesnapsen, sammen med stærk kaffe, hvedemel, vaniljepulver, og så den her smør-kakaoblanding. Så skal det bare røres rundt, indtil det er en ensartet masse. I en springform, der måler 22 cm, der lægger du lige bagepapir i bunden og får den lukket tæt. Så hælder du bare kagemassen i og sørger for at få skravet mest muligt ud af skålen, sådan at der ikke går så meget til spilde. Så det bare ind og bage i ovnen ved 175 grader i 25-30 minutter. Så brug lige en palet til at løsne den rundt i kanten, så du ikke får den rykket i stykker. Og så er det bare at få den ud af formen og skåret i nogle passende stykker. Og server med friskpisket flødeskum. Som altid, mange tak fordi du så med. Hvis du har fået lyst til at se flere videoer her på justcook.tv, så kan du følge mig på Instagram under navnet justcooktv, på Facebook under navnet justcook.tv, og på YouTube under navnet justcook.tv, eller selvfølgelig på www.justcook.tv.